træningskamp mod Lørenskog på lørdag. Hvad forventer I af den kamp? Vi forventer en fysisk kamp igen. Vi forventer, at de kommer med meget power og virkelig kan give os modstand, fordi at de har kamp i aften, og de har haft et par gode kampe, har jeg hørt. Lørdag spiller I træningskamp mod norske Lørenskog. Hvordan ser I frem til den kamp? Og det bliver spændende. Det er norsk hold, så det bliver altid sjovt med at spille mod nogle hold fra udlandet. Så jo, vi ser frem til det. Hvordan har I forberedt jer til kampen? Vi er ikke rigtig forberedt os specielt til den kamp. Vi øver vores systemer i egen zone og vores opspil og træner lidt boxplay og powerplay. Det er sådan, vi forbereder os. Vi ved, at vi kender ikke rigtig Lørenskog så godt, så vi skal bare ud og spille. Hvad kan vi som fans forvente os af den kamp? Og I kan forvente os at se et Pirates-mandskab, der kommer ud med 110 km i timen og vil køre de der skide nordmænd over. Også danskere, vi hader de der nordmænd, så I kan godt forvente et Pirates-mandskab, der kommer med fuld speed.